Hej alle sammen, og velkommen til den her video her. Hvis I følger med på DRP, så er I opmærksom på, at vi mangler i øjeblikket en ny stabschef, altså 04 i politiet. Så hvis du har kunne tænke dig at blive 04 på DRP Politikorps, så skal du bare like videoen og skrive Felix er bøsse i kommentarfeltet. Nyd videoen. Stop! Stop! Hold op, stand. Nej, så stop. Stop, stop. Stop nu, hvad fuck er der med dig, bro? Du har en pistol lige i baghovedet, selv. Op med hætter, op med hætter. Hvad? Jeg troede det, det kunne jeg have sagt mig selv. Ja. Open Eye Nets, de to nedkæmpede der med Tosen. Er I okay dernede, Bavlen? Nej, 41-skift. 41, den er plus. Dog er... Hold da op, man. Åh, shhh. Jeg er helt færdig, mand. Nej. Nej, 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 nej. Det var ikke meningen, det der. Hvad sker der? Åh, undskyld, jeg beklager, at du skal dyppe pølsen i en eller anden middelkvindesøst, altså. Fuck, han er fed af ham der. Godt, vi har vinder at rulle op, man. Hallo, fuck, er lille... Fuck, han er fed, man. Det kunne man sgu ikke tro, når han kunne, når man er så fag. Åh, vinden! Røg ned, man. Altså, hvorfor? Hvad fanden? Kør. Jeg har flyvedragt på. Og hvordan får han været klar på mig en smule, hvis vi prøver at hjælpe ham med at flygte? Det virker til, at de bare dytter for, at han skal op på en, der sims her og bruge min 091, tror jeg. Jeg siger, jeg skyder dig. Nej! Nej, nej, nej. Sidste betalen, er du okay med mig? Så får PSG. Mip, mip! Husk hatten. Med hænder, op med hænder, op med hænder. Men nej, vejen det er modtaget, så det I siger, det er, at I ønsker godt at bruge en mere vogn dernede. Brabbel noget, nej, det er fra Swift. Det er fedt, man. Efter dem også flaget. Bravo 11. Oh, men nej, de har bandet, de har køller det hele. Yes, brav nu, nej, det er skidt. Indstil, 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 indstil. For helvede. Ja, op med hænderne. Stop, op med hænderne. Det er mod. Det er mod, så hvorhenne? Det kan jeg umiddelbart ikke lige sige. Op omkring Vestvej, når et brav 11.35 skift. Det var en fejl. Bare under 9, han tager skift. Ja, det er det, jeg siger. Det er super prospect. Jeg får så herpes! Nej, vi skal ikke. Fuck, ikke tøj i stil! Du får herpes. Vi er gode venner også to, du ved. Vi har kendt hinanden lang tid, du ved. Ærligt, ikke? Hvis du ikke var akkurat, jeg sørger, du godt, hvad man skal være for så minder. Jeg tænker bare mig, alt det der, er det ikke fucked up at smide med herpes? Åh, væk. Ah, det er for sent. Hey, fuck! Fuck, du dårlig, mand. Jeg blev lige... politiet lige påkørt mig. Hjælp! Hvorhenne? Ved du, hvor de kørte hen her? Så skal vi nok lede efter dem. Hvor de kørte hen? Den mig, kom. Og P9, vi responderer på seneste opkald om en mand, der blev påkørt. Hurtigt. Vi skal fange ham. Jalla, vi skal fange ham. Og P11, vi... Nej! Kom så hænder! Så vi kommer ikke til mere overvagt. Velve, der er vores trykket. Hælder der slet. Han ikke nær prøve, så vi tager den sat af den pågørende. Ja, men vi er selvfølgelig ikke sikre på den. Ja, ja. Altså bare overhælde dem, de kører fandme lort dem der. Ja, det siger du ikke. nej. Det sagde du, okay, fremmede Nana. Hvor f*** er han? Kom ud med de hænder op! Kom ud med de hænder op! En gangster på stedet. Klip, altså, det
det har jeg bare ikke. I Kitane del yç klip, yç. Okay, fint så. Kan du have en god dag så? Hayır. Sana 6500 kron, tamam mı? Ya hun adastı. Polis seni durdurdu, onun yüzünden 6500 kron vereceksin, tamam mı? Ya hun. İyi. Sana veriyorum şimdi. Arkadaşın bir arabası, arabadan çıksın. Hva? Find nu kobling, din chat! Hold til den kør nu, mand! Find nu kobling! Der er kobling i den. Fuck, det er dumme, mand! Der er ikke nogen kobling i. Ej, helt Tristan. Ja, helt sikkert, mand. Ja, skal jeg lige slå dig? Nå, du skal ikke tænke godt. Det er bare en, lille mand. Det er lidt det, der du ikke skal tænke godt. Det er bare en lille mand, der fandt det. Det var det. Hallo, hvor er det, jeg går af her, Nene? Og der skal selvfølgelig være noget seriøsitet på PD. Er din tag din sæl af og sådan noget. Hold det godt. Han er okay, han er en klar. Han er ikke en klar. Hvad er sådan? Ja, men jeg tror mig, jeg sidder altid klar til at slå op der. Ej, hvorfor ser jeg ikke nogen børn i den by her? Ja, det lyder ret klamt. Okay. Ring til mig! Ring til mig! Victor! Stop nu, du er opringet. Hallo? Brug min 09 i trafik. Vi jagter en... Et! Ekko skrattata! Skrattata! Ingen smag! Fanger den på kitti, ey! Nå, hvem er kanskje? Hvem er igjen på? Min pik, den står, jeg baller små kvinder til daglig. Det har jeg, det der. Nej, du har... Ja. Skal du med ind til den lille bamse? Ja. Ja, papi. Han er vores bil. Ej, nu må det kraftede med, jeg hader mit fucking lorteliv. Jeg aflever mig selv. Fucking killing, synes jeg bliver s***. Hvad fanden sker der? Der er noget, vi mistænker for, fordi mens vi efterfælder Fagner Narkoba og Hild. Ramlet 32 efter sin skulle person, der ejer køretøjet, der er efterlyst fra hver besiddelse af en dig. Så der kan være stor mistænke for, at de eventuelt kunne sætte noget op med at skyde på os. Mike 09 er interesse. Mike 09 er top af det her. God melding. Kan I give ham en eller anden plastik, du kan ikke gå på date med? Jeg skal prøve at lave en sketch af Lily, eller? Bare lave en tegning. En eller anden bare kan få lov til at munk. Kommer i morgen. Jeg får ny. Den er klistret. Den er fyldt i. Den er sprunget. Den er fyldt i. Røvhullet er ikke som det plejer. Tag i Olmuli nu. Vi skal bruge massivt assistance. Prøv 10 for med. Betyder 1-0 kæmpet. Hvad er blå knøbbel, chat? Hvad gør vi med ham, der den anden holdt ned ved sætterne? Hvem er BD brændt andet skift? Hvad er blå knøbbel? Ej, han blev spist af svans! Han blev spist, mand! Du er ikke fra mig, mand. Jalla. Hvad sker?
jeg starter bare med at give gas her. Jeg gør det lige pæk. Nej, penge. Hvad er det, betjente? Håndfægt og skift. Åh, vi kommer til at beskytte på. Målet den! Okay, vi bliver igen. Hænder, kom nu, hænder! P10, en mand neutraliseret. Prøv at sikre skift. Hælder en ned. Det glemte. Sink. Bam. Ej, det er set en støvn i dig, hvis vi går overfor. Hvad er det for en af den her? Det er kun en kaff.